Aluumeeqqat ullumi tissimbaat qulingiluaani takusassaut suuppattaq Juleruffærby. uatsitaaku taqqasilaartigit uа ippas uerinikuugam ammartakkam iipilimamartorsui taakkua ammaratsi ammartaa takusalartigit aperpuunaas Atan. ikun Nej. kikkunuku Ja, Ulfildu. Isiapuna okpita savani uiavunga nuana kalungalu meqat nunatsini eqqarsa tigalugi Avana suammi tarsiartartumi Qanalilu aperersimagunartumi Uiappurimmaqa ammapilluartuti Kuyatanilu sabatillit agamnanni apertasumi tarsiartangitsumi puiapudimmaqa ammapilluartuti Issaatigara meqqatorpimmisaarini Pilluartuti nuannisarniariri Portukalillu puialluarniariri Issiarpunga oppittasavani Puiavunga nuannaqalungalu meqqat nunatsinni eqqarsaatigalugi pilluarluti nuannisarniariri Yullimuttuuni suutisat amertaqaat pilerinartorpassuit Pingussaratisasat mamakuyuilassigingitsorpassuit Qaasunamila ananamituuni suutisariumarpara Kissaatiqarpigiumarpara sumittorunaila amertaqaat pilerinartorpassuit Pingussaratisasat mamakuyuilassigingitsorpassuit Qaasunatoruna uangaatuni suutisarini yassavara Ammami uanganamminarlungatuni suutisiorianaavunga Mannaastartitariaqarpunga amma portuererni yassagumam Torrai. Erminaissuataartakku. Atussavio. Taallaatannuanni. Ila. Juuleruppermiummi. Takussava. Takussavu angi. Kussavi angaina. Oqaluuserilaariarlu immaqa. Iya. Taakku aam taalliortarnerat allaanerunarmi. Qanormaa taalliorsimappat. Attakut ikitakut
Illerfit isannikut akile rusukkukit akeqarput inkruni. Ida. Ullumi takusas sultakunginnatsiimila oqaluttu alaajarlu taimmaqa. Ullummeeqqa Anton Kajaveeralu juunarsilu. Aaliangiissapput oqaasissaminnik taassissutissaminnik. Allanalusaanni allapaassinaangisaani ila oqaatsin eqqumiitsuni taasassarsiussapпут. Ja. Ta kisian Knud ullum ilaasinnaanginnam taassissinnaanginnami. Napparsimaamigo. Ta sianerfiartussava ilisimasortamingaanni. Ta sianerfiiniarluumaarip tamaavissa mittaqattaarfiami attaterpassui paatsileerullu ikeqattaartungorlu tama raatioqarfi. Ullum aamqqiperukka ilaasa amaanta niaqun katakkaa takussoo. Ida. Takussoo. Taavalu Amma. Tupinnartoruissuarmik pisoqassaaq takusassagut. Anton qupitaangitsoorp. Yeah. Takusarniarti. Hej Vera. Har du tabt noget? Nej, Nå, du så ellers ud som om du ledte efter noget. det gjorde jeg også, ikke? Men derfor behøver jeg vel ikke at tabe noget, vel? Nej, det er rigtigt nok. Men hvad var det så, du ledte efter? Skattekortet, ikke? Men det er altså ikke. Har Anton det? Nej, og det har Knud heller ikke. Så er det nok 44, der har det. Hvad har jeg? Skattekortet, ikke? Det er ikke et skattekort, det er et skattebrev. Og hvad så? Et brev eller et kort eller et brevkort, det kan jo være det samme, ikke? Niks. Et skattekort, det er noget med krydser og dødningehoveder og mærkelige tegn. Og et skattebrev, det er sådan et brev med almindelige ord. Almindelige ord. Stormfuglens vaklende ost. Det står der overhovedet ikke. Hvad står der så? Giv mig lige skattekortet, ikke? Hvorfor er der ingen, der siger noget? Siger hvad for noget? Ja, altså, her står jeg og banker, og I hører ikke efter, og enhver idiot kan gå ind i HH, uden at der er en kat, der gør. Nå, Sørø Olsens sorte kat. Ja, det glemte jeg helt. Du har revet dine bukser. Ja, og hvad så? Hvor er Knud? Han er forkølet. Fordi han skvattede i vandet i går. Vi tager ud og sejler igen i dag, ikke? Det kan vi ikke. Kan have sejlet ud for længe siden. Jeg synes også, vi først skal finde ud af, hvad de underlige ord betyder. Altså skattekortet. Skattebrevet. Efter mine sidste undersøgelser, så mener jeg, at brevet skal læses sådan her. Ansigtet vendt mod den vaklende ost. Tog jeg den tredje regnet fra ost. 7 tommer nede er godt begyndt. Skrinet er spækket med stormfuglens yndt. Yndt? Det er der ikke noget, der hedder. Jeg tror nærmere, der skal stå pynt. Stormfuglens pynt. Det er nok bare nogle fuglefjer. Hvad skal en sørøver med fuglefjer? Det rager mig en fjer. Nej, jeg har en plan. Det har jeg også, og min plan, den er bedre end din. Og tag et klap i. Det kan du da selv gøre, ikke? Vent nu lidt, vi stemmer om det. Om hvad? Om hvad for en plan vi skal bruge, Antons eller Veras. Hvordan skal vi stemme? Ja,
Vi skal sige et eller andet, sådan noget hemmeligt. Nå, Sørøger Olsens sorte kat. Nej, det er, når vi skal ind i hulen. Kan vi ikke sige noget fra skattebrevet? Jo. Skrinet er spækket, eller grinet er sprækket. Skrin og spæk. Jeg har det. Vi siger knæk og bræk med skrin og spæk. Altså, når vi stemmer ja. Hvad siger vi så, når vi stemmer nej? Ingenting. Hvem stemmer på Antons plan? Knæk og bræk med skrin og spæk. Det var 2 stemmer. Hvem stemmer så på Veras plan? Knæk og bræk med skrin og spæk. Det var også 2 stemmer. Så står det lige, hvad så? Vi må have Knud til at stemme. Ja, ellers bliver det ved med at stå lige, og så får vi ikke fundet skatten i dag. Jamen, Knud ligger ude på fyret og forkølet, ikke? Vi kunne sejle ud og spørge ham, hvad han stemmer på. Nej, det tager alt for lang tid. Jeg har det. Vi går over til lodsen og ringer ud til fyret og spørger ham. Knæk og bræk med skrin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og en blæk, ud af blæk kan du få for en krone. Knæk og bræk med skrin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og en blæk, ud af blæk kan du få for en krone. Knæk og bræk med skrin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og en blæk, ud af blæk kan du få for en krone. Ja, hallo? Er det parlamentet? De har ikke trykket pedalen i bunden. Undskyld, det havde jeg helt glemt. Ja, hallo? Er det parlamentet? De skal have kasket på, hvis de vil tale med departementet. Det skal jeg jo også. Mary, har du set min kasket? Stativ, stakit, kasket, stativ, stakit, kasket, stativ. Ja, er det departementet? Stakit, kasket, Dem stativ, kasket stakit, trænger til at kasket. blive presset. De har ikke sat transistorvibrameter til skifter. Jeg glemmer os altid det vibrameter. Stativ, stakit. Hallo? Er det parlamentet? Nej, det er statens isbrydningstjeneste. Hvad? Nå, er det statens isbrydningstjeneste? Drivende is i Langelandsbæltet, det er også den forurening. Walk, skifter, høj. Hallo? Ja, jeg skulle ellers tale med 12-departementet. Hallo? Hallo, Der må være noget galt. hallo. Jyllerup for Ørby Nordvest 4, deres tagantænder ikke akkommoderet vindretningen skifter. Så kan det også være det samme. Jeg går over til Gus i stedet for. Adgang forbudt for tøser. Walk, skifter. Nå da, sikke et kompagni. Har I noget, der skal fortolles? Nej, vi vil gerne have lov at låne telefonen. Er det noget vigtigt? Det drejer sig angående en, der er forkølet. Ja, men så ring I bare, hvis I ellers kan finde ud af den tossede maskine der. Jeg kan ikke finde ud af den. Når jeg forlanger 12-departementet, får jeg statens isbrydningstjeneste, og når jeg forlanger statens isbrydningstjeneste, får jeg matrikelkontoret, og når jeg forlanger matrikelkontoret, får jeg meteorologisk institut, og når jeg forlanger meteorologisk institut, får jeg overhovedet ingen forbindelse. Men I kan jo prøve. Så går jeg over til Gus og ringer. Han har en gammeldags telefon med håndsving. Det ved man, hvad er. Farvel. Farvel og god sigt. De skal have stakit på, hvis de vil tale med kasketten. Nå, men vi må hellere se at få ringet til Knud. Anton, du sætter dig der og snakker ind i den der, så ordner jeg maskinen. Hallo? Er det fyret? Der er noget, der ikke stemmer. Er det dig, Knud? Hvad stemmer du på? Der er en fejl i deres sidste 12 og skattebrev. Har du fundet ud af, hvad der skal stå i skattebrevet, Knud? Ja, jeg vil da gå så vidt som til at sige, at brevet er spækket med grufuld farve. Skrig der spækket med stormfuglen i snallen skifter. Sig det lige igen, Knud. De har snydt dem selv for 34 øre, som naturligvis vil blive fratrukket deres løn. Klap i, Knud. De skal have kasket på, hvis de vil tale med departementet. Hold nu op, Knud. Du skal ikke lave fis i kasketten med mig. Det er overhovedet ikke Knud, vel? Stativ, stakit, kasket, stativ, stakit, kasket, stativ, stakit, skifter. Der er noget galt med maskinen. Vi får ikke forbindelse med Knud. Men så kan han jo ikke stemme. Og så står stemmerne lige, ikke? Jeg har det. Vi deler os i 2 hold, og så kan vi lede efter skatten 2 forskellige steder. Så meget Vera det ene hold. Ja, og så bruger vi min plan, ikke? Planmæssig afgang kl. 1:15 nordvest 4. Skifter op. Knæk og bræk med skrin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og en blæk med ud af blæk kan du få for en krone. Knæk og bræk med skrin og spæk, 7 kartofler i en sæk, og en blæk med ud af blæk kan du få for en krone. Knæk
Splitte mine røjser. Kommer hele pigegarden nu på besøg hos gamle Gus? Ja, det er nemlig Vera, der har en plan. Det er noget med HH, ikke? Hold i hovedet, siger de. Det kan de da ikke mene. Altså, Gus, du har ikke en skovl eller en spade, vel? En skovl og en spade? Jo, det har jeg tampe med. Jamen, hvis jeg har snydt mig selv for 34 øre, betaler jeg selvfølgelig pengene tilbage til den første. Mig og Kaja må godt grave lidt i haven, ikke? Splitte mine røjser, vi er i gang med forårsgravningen. Ja, det er om at være i god tid. Jo altså, ansigtet vendt mod den vaklende ost. Hvis vi så stiller os sådan her med ryggen mod fyret, så vender vi ansigtet mod alt det andet, ikke? Altså hele byen. Og så kigger vi nok den rigtige vej. Og hvis vi så tæller skorstenene og tager den tredje, 1, 2, 3, så kommer vi til skorstenen på det hus lige over for Gus. Så er det nok der. Vi må have fat i en stige. Dag, Gus. Må vi godt låne din stige? Splitte mine røjser. Vi er allerede i gang med at plukke mine blommer. Ja, det er om at være i god tid. Ja, kasketten, den har jeg på. Og hvor hård? Ja, den trænger måske nok til at blive presset. Ja, farvel. Den hænger omme bag gavlen. Farvel, Gus. Og tak for lån af telefonen. Farvel, Lus, og tak for lån af telefonen. Nu fik I forbindelse. Ja, men ikke med Knud, vel? Knude? Hvem er Knude? Han er forkølet. Nu passer jeg nok på, at I ikke vælter Gertrud. Hendes hoved er noget skrøbeligt, og det sidder lidt løst. Ja, hun er også snart en gammel pige. Jeg kan huske en gang, vi holdt julen sømænd ud fra Påskeøen. Vi havde en skibshund, der hed... hvad var dog den hed? Jamen, det var jo dig, gamle pøs. Ja, du må også være forsigtig med Gertrud, det gamle liv. Altså, hvem er hende, Gertrud? Det er sprydet spredt med hende her. Nå, folkens, vi har en skrå. Kan du se noget? Ja, skorstenen selvfølgelig. Kan du nå skorstenen? Stigen kan ikke, men jeg kan godt. Kan du se den? Hvad for en? Skatten selvfølgelig. Anton, er du vandskræk, mand? Du skvatter bare ned, ikke? Kan du se den? Nej. Du skal 7 tommer ned. Kan du se den? Nej, jeg kan slet ingenting se. Det er fordi, du er kulsort i hovedet, ikke? Kom ned, Anton. Hvor er stigen? Til højre. Ja, der. Lidt til venstre. Der. Hov, lad være med det. Det er bare... Hovedet gik af. Vælter dig. Jeg har bare fået en bule. Jamen, Gertruds hoved gik af. Det er vel vælt mig ikke, Gertrud. Det er jo bare Amanda. Hun er solid nok, og hendes hoved sidder fast, når det altså sidder. Magda, kom her. Nå, jeg skal hjem. Vi ses i morgen, ikke? Ja, hej, Vera. Farvel, Gus. Farvel med jer. Splitte mine røjser, gamle pøs. De skulle jo have haft en skrå. Nu bliver vi nødt til at spise den selv. Jeg tror, jeg vil hjem. Det tror jeg ikke, jeg vil. Nå. Så kan vi stemme om det. Altså, om vi skal tage hjem. Hvem stemmer på, at vi skal hjem? Knæk og bræk med skrin og spæk. Hvem stemmer på, at vi ikke skal hjem? Knæk og bræk med skrin og spæk. Det står lige. Hvordan skal vi så finde ud af, hvad vi skal? Vi må finde ud af, hvad Knud stemmer på. Hvordan skulle vi finde ud af det? Vi bliver nødt til at sejle hjem og spørge ham. Tøser.
Thank